Når man skal beskrive, hvordan objekter bevæger sig, så kan man bruge det, der hedder en stedfunktion. Men lad os lige prøve at se på, hvad det egentlig fortæller os. Så som udgangspunkt, så kan vi forestille os, at vi har en eller anden bil, der kører her ud langs x-aksen. Så den kører i den her retning, og vi har x-aksen herude af. Så stedfunktionen, den kan vi kalde s af t. Den så fortæller os, hvor bilen er til tidspunktet t. Og den her stedfunktion, ja, den kan se ud på mange måder. Nogle gange kan man skrive den op, så man har en direkte udtryk for den. Andre gange, så er det noget, man har målt sig frem til, eller har fået fat i på anden vis. Men en meget simpel stedfunktion, som dukker op igen og igen, den kan vi prøve at se nærmere på her. Den har den her form med, at stedfunktionen er givet ved en eller anden værdi. Lad os bare kalde den x0 plus v gange t. Hvor x0 er en startplacering. Og den størrelse v her, det er så en hastighed. Godt. Men lad os prøve at tage et konkret eksempel, og så kan vi prøve at se, om vi kan få lidt mere styr på det her bagefter. Så lad os se på en stedfunktion, der ser sådan her ud. Så s af t, der er lige med, lad os bare sige, 3 plus 0,5 gange t. Den her form, vi har hernede, eller det her eksempel, vi har, det matcher det, vi har herover, fordi den her størrelse 3, den svarer til x0, den her størrelse 0,5, den svarer til v, og så matcher de her ting en til en, eller hvad man nu kan kalde det. Det passer i hvert fald sammen. Og det, vi så kan prøve at få ud af den her stedfunktion, det er at spørge, til hvilke tider er bilen eller det objekt, vi ser på henne. Så vi kan forestille os, at vi har nogle tidspunkter, vi gerne vil finde ud af, hvor vores køretøj er henne. Det kan være til tiden t lige 0, t lige 1, t lige 2 osv. Og det vi så kan prøve at beskrive eller bestemme, det er, hvordan den her stedfunktion ser ud for de forskellige tidspunkter. Og det er et spørgsmål om at tage den her t, sætte ind i formlen, og så skrive værdien hernede. Det vil jeg faktisk gerne have, at I prøver at gøre. Så skriv de værdier, I når frem til hernede i felterne. Det skal bare være nogle tal. Og så viser jeg lige om lidt, hvordan man kan regne de rigtige værdier ud. Men nu får I lige et øjeblik til at løse den opgave. For at finde ud af værdien, der skal stå herinde i, så skal vi beregne s af 0. Altså hvor vi sætter t-værdien til at have værdien 0. Og bruger vi formlen heroppe, så kommer til at se ud som 3 plus 0,5 gange 0. Det må have en værdi på 3. Fordi 0 gange, eller 0,5 gange 0, det giver 0, og så har vi kun 3 tilbage. Så det gav det første resultat. Så har vi s af 1. Igen lige med 3 plus 0,5, og så gange 1, så ender vi på 3,5. Sådan der. Og tilsvarende her for s af 2. Så er det egentlig bare de samme beregninger igen, men vi sætter t lige 2 ind, så får vi, at værdien bliver 4 herover. Så sådan kan man bestemme de her tre værdier. Men når man har sådan en stedfunktion som den her, så kan man også prøve at tegne den, i stedet for bare at indsætte værdier. Og hvis vi prøver at tegne den op, starte lige med at skrive den, så vi stadigvæk har den her. Sådan der. Og så kan man lave et koordinatsystem. Og så kan man ellers prøve at sætte de værdier ind, man gerne vil have. Vi har så t ud af den her akse, og vi har s og t op af den her akse.
Jeg lige får markeret, hvor 0, 1, 2 og 3 er henne på den her akse. Og så kan jeg prøve at sætte nogle passende værdier på heroppe af. Det kan være, at vi starter med 3, 4, 5 og 6. Og så kan vi ellers bare prøve at se, jamen, hvad kommer ud af det her. Og så skifter jeg lige til nogle andre kulører. Fordi det første punkt, jeg havde valgt, hvor vi satte t lige 0 ind, det gav en værdi på 3. Det svarer til det her punkt. Så havde vi en værdi, hvor vi satte 1 ind. Det gav 3,5. Så det er cirka op ved det her punkt. Sådan der. Og ved 2, der havde vi en værdi på 4. Det var cirka der. Og tilsvarende, eller så har vi ikke sat flere punkter ind. Men de her punkter kan vi så prøve at få til at hænge sammen ved at tegne en ret linje gennem dem. Havde vi fortsat, så kunne vi se, at det altid havde været, at de alle sammen ville ligge på den her ret linje. Og så har vi en sammenhæng, egentlig en funktion, mellem hvor lang tid vi har bevæget os, og hvor det her objekt er henne. Og det er egentlig bare at gå ind og læse på den her. Og det sidste, jeg egentlig mangler at tage fat i, det er hvorfor det hedder, at det er vores startposition, altså den her x0, og hvorfor det her det er en hastighed, der hedder v. x0, den kan man se på, jamen det er det punkt, man kommer til at skære y-aksen med, hvis man sætter t lige 0 ind. Sætter man t lige 0 ind, så forsvinder hele udtrykket her på nær x0, så det er den størrelse, vi starter med. Så vi kan sige, at den peger herhen. Og v, det er et spørgsmål om, hvis vi nu går et skridt længere hen her, så en længde på 1, hvor langt går vi så op? Altså, hvor meget ændrer vores position, så når vi går et skridt hen? Og i det her tilfælde, der kan vi aflæse, at det er en halv. Fordi vi kan prøve at sætte, egentlig bare tage værdierne her. Vi havde en højde på 3,5 her, og en højde på 4 her, så der må være en højdeforskel på 0,5, en afstand på 1. Og det giver så, hvor meget ændres positionen, når vi går et tidsskridt frem. Det er det, vi har fundet her. Så det er det, vi får ud af den her stedfunktion. Det var så et eksempel på en konstant, eller bevægelse med en konstant hastighed. Og der findes også andre stedfunktioner, men det kan vi se på senere.